sket det vildeste. Jeg er blevet nomineret til The Voice. Altså, det er fuldstændig sindssygt. Det er årets influencer, jeg er nomineret i, og jeg er virkelig glad for det. Jeg begynder faktisk næsten at græde nu. Jeg er så mega glad. Nej, det er en jury, der har valgt mig. Og nogle andre. Jeg ved ikke, hvem de andre er, men jeg ved, at Juin har valgt mig, og det er jeg super glad for. Det er første omgang. Anden omgang er nu, at jeg skal ind og stemmes på, og det er dit job. Det er dig, der sidder lige der. Du skal trykke på linket ned i beskrivelsen, hvis vi skal vinde den her. Den 2. september, hvor jeg skal til The Voice, jeg kommer til at være der, og jeg vil hilse på så mange af jer som muligt i Tivoli, hvis I kommer til The Voice. Jeg vil virkelig håbe, at jeg er en stemme værd, og jeg er super taknemmelig. Det er sindssygt, hvad det er, vi bliver nomineret til i år. Altså, vi er guldtuben også. Anna guldtube. Det er i hvert fald fuldstændig sindssygt, og jeg er virkelig glad for det. Hurtig video, hvor jeg bare lige vil fortælle jer om en masse forskellige ting, og det her, det er en af dem, og jeg håber virkelig, at vi begynder at stemme på mig, det vil jeg virkelig sætte pris på. Når jeg har stemt på mig, så må jeg meget gerne lige tagge mig på Instagram, så husk jeg lige at like eller kommentere eller et eller andet, hvad der sådan lige er af tid til på det tidspunkt. Men jeg prøver på ligesom at takke jer alle sammen. Og det samme med, hvis jeg nominerer mig til guldtuben, eller stemmer på mig til guldtuben, så lover jeg også lige at gå ind og like alle de ting, så skal bare tagge mig. Så lover jeg at like det og kommentere det, og så er alting nice, og så er vi glade alle sammen. Anna fra os, prøv lige at komme herover. Jeg kommer til at love noget omkring årets YouTuber, og folk de mener, det er mega fake. Jeg kommer til at love folk med. Folk, de har spurgt efter din reaktion på det. Jeg havde ikke spurgt dig, da jeg sagde det i videoen. Altså, jeg ved ikke, det var sådan lidt mærkeligt. Jeg havde ikke spurgt dig. Nej. Det havde jeg ikke. Jeg sagde til dig sådan 5 minutter, før jeg uploadede den. Anna, jeg siger det her i videoen. Hvad var din reaktion? Jeg ved det ikke. Altså, det var meget sådan, jeg synes bare, det var sødt. Jeg er også nomineret til The Voice. Ja. Jeg er nomineret til guldtuben. Skal folk ikke lige stemme? Der skal I huske at stemme. The Voice har mig kun 7 dage, så jeg håber bare, at I vil stemme på mig til The Voice. Det vil jeg virkelig sætte pris på. Der er link ned i beskrivelsen, så jeg vil virkelig blive glad for det. Og jeg er virkelig glad for, at I stemmer på mig. Det er sådan lidt mere stille og roligt video, hvor jeg egentlig bare siger tak for sådan nogle ting. Jeg er glad for det. Du ved, jeg er glad for det. Jeg siger det hele tiden. Kan du huske i går, at jeg begyndte at græde over det, for jeg var så glad? Ja. Stort øjeblik. Det er fuldstændig vildt, jeg er så glad. Ej, jeg håber virkelig, at I bestemmer mig. Det vil jeg være fra hjertet sindssygt glad for. Jeg lover at gøre et eller andet fuldstændig sindssygt. Lover at spørge, om vi skal være kæreste. Jeg håber virkelig, at I bestemmer mig til de her ting. Nu er det sagt. En sidste ting, jeg lige vil nævne i den her lille info-video, hvor jeg bare lige siger hej. Man kan simpelthen købe Husum Popsockets. I starten gik jeg med den her. Og nu går jeg med den her, med Stephanies yndlings af den her. Og folk, de ved ikke, hvad popsockets er, så derfor vil jeg gerne lige hurtigt fortælle jer, hvad popsockets er, bare min telefon er. Popsockets sidder bag på din telefon. Husum, hvor ser det bare super... Okay, det var ædermed med nogen stemme. Husum, hvor ser det bare super upraktisk ud, at den sidder bag på din telefon på den her måde. Man kan fandme folde den ind. Du kan folde den ind, og ved du hvad, så fylder den ingenting på din telefon. Du kan bare proppe den lige ringe ned i lommen, det er ingen problemer. Der er lige nede i beskrivelsen, hvis I gerne vil have Husum Merch popsockets. Det er jeg synes, at det med de her popsockets. Jeg kan stille den på bordet, og det gør jeg hver morgen. Seriøst, hver morgen nu. Den står op. Jeg ser YouTube sådan her hver morgen, sidder og spiser morgenmad. Så sidder jeg og ser YouTube mens. Du skal fokusere nu, Mark, ellers bliver jeg godt nok rast. Den her video skal være ude af fokus, kan jeg mærke. Jeg har reddet os alle sammen. Nej, jeg har ikke fokuseret nu! Okay, jeg skal simpelthen sidde her, for jeg er i fokus resten af videoen. Så er jeg i fokus resten af videoen. Popsockets, de er i bund og grund lavet til, at du har et bedre grip på telefonen. Når du gerne vil vise folk ting, så gør du sådan her. Så kan du ikke tabe ned i hovedet på dig selv, og det er en popsocket. Den er super nice, super praktisk. Det var bare et lille indskud. Jeg vil bare sige tusind tak til alle dem, som allerede har stemt på mig til guldtuben. Tusind tak til dem, som kommer til at gøre det i fremtiden. Jeg lover lige like og alt det derinde. Og så åbner jeg også min Snapchat, og så kan jeg lige skrive, hey, jeg har stemt på dig. Og så skriver jeg tak. Men mindre jeg bliver overspammet, så lukker jeg min Snapchat igen. Tusind tak, fordi I er med. Der kommer selvfølgelig en grineren video på den her kanal snart også. Der er kæmpe forandringer i mit liv lige nu. Allerede her den første. Jeg elsker jer alle sammen. Og jeg er virkelig glad for, at I støtter mig så meget. Det var lige en video, jeg havde brug for at sige og lave til jer, hvor jeg tigger om jeres stemmer, hvor jeg sælger mit lort til jer. Og hvor jeg virkelig fortæller jer, at jeg sætter pris på, at I ser med. Hver gang, hver kommentar, hvert like, hvert næsten alle dislike. Jeg sætter pris på alting. Altså, det er tusind tak for jer, mand. I er dejlige. Vi ses i næste video. Hej. Næste video skal nok være hype, det lover jeg.